Resultatmæssigt så har det betydet rigtig meget for os. Nu bruger vi vores tid meget mere værdiskabende. Op mod halvdelen af sidste års regnskab var relateret til den IT-platform, vi har i dag. Mekoprint er en underleverandørvirksomhed, hvor vi udvikler og producerer komponenter omkring elektronikken. Jeg tror, inden vi fik den digitale platform, så var vi en traditionel virksomhed, så vi havde poser med arbejdssedler, tegninger og så videre, det dokumentationsgrundlag, der nu skulle til, som så gik rundt i produktionen. En medarbejder på Mekoprint har ikke andet sin iPad. Og man har alle sine opgaver og sine tegninger og sine arbejdsinstruktioner lige ved hånden. Vi har fra starten af lænet os meget op af den måde, som Apple lavede interface på. Det er blevet taget meget hurtigt imod, og medarbejderen har været meget glad. Forskellen er, at vi altid hele vejen rundt i huset er totalt up to date med, hvad der sker i vores produktion. Det har jo betydet, at de er langt mere selvkørende nu, end de var tidligere. Førhen havde vi en gruppeleder, der prioriterede opgaverne for dem. Nu kan de via iPad'en altid se, hvad for en opgave, der kommer næste gang. Det, vi faktisk har allermest fokus på, er kombinationen. At det både er nemt, og det er sikkert. Og det er derfor, at iPad'en faktisk for os fungerer rigtig godt. Alle vores iPads er dippet, hvilket vil sige, at de kommer som standard og vil snakke kun med Mekoprint. Hvilket også gør, at vi bare sender nye iPads ned til vores fabrik i Polen. De pakker den op, og så kører den ligesom, at den var installeret her fra Danmark. Vores IT-platform den er meget forretningskritisk. Vi har al styring igennem vores IT, så det er livsnerven i at få hele forretningen til at hænge sammen. Konkurrencemæssigt så har det faktisk flyttet os rigtig meget. Det er fordi, vi kan bruge en større del af vores tid end vores konkurrenter på det, der virkelig gør en forskel. Så vi bruger ikke ret meget tid på at administrere os selv. Det, der selvfølgelig ultimativt vil gøre forskellen, det var, hvis vi kunne bevæge os helt i retning af at blive sådan industriens udgave af Amazon eller Uber.